men det er dans uden en partner. Det vil sige, på det her 10-års kursus, der når du at danse vals og tja-tja-tja-tja-tja, du når at danse variationer, og du når at lære det både som herre og dame, så det er ikke sådan, at det kun er for damer, eller det kun er for herrer. Og indimellem er der så lagt styrkeøvelser, balanceøvelser og sådan noget, for man også får trænet holdning og arme og ben. Så det er sådan en anderledes styrketræning, men med det formål, at man også lærer dans. Jeg har aldrig undervist i noget, der spreder sig bredt aldersmæssigt.